Halløj. I dag skal vi lave en stummelværs-video. I dag laver jeg sagen ned en stummelværs-video. I har ikke spurgt om det. Jeg gør bare, hvad jeg har lyst til. Så jeg laver en stummelværs-video til jer, der er ude. Der går til stummelværs. Og jeg er bare blå. Jeg ved ikke hvorfor. Kan jeg få lov til at være med at være blå? Jeg faktisk være lidt brun i hovedet. Sådan der. Perfekt, mand. Så trykker bare play, og så ser vi, hvad der sker. Det bliver nok måske en 20 eller 11 minutters lang video, eller sådan noget. Det har jeg ikke. Det kan I se på, hvor lang tid videoen tager. Men ja, jeg håber, I kan lide videoen. Lad os bare hoppe ind i det. Ui, ja tak, mand. Jeg er bare bedre. Kæft, jeg er god. Ræben, så er jeg god. Okay, venner. Så gør vi. Kan jeg se alle shortcuts? Og det var meningen. Ja. Og 4. Jeg er ikke helt dårlig til at spille det selv. Ja. Okay, ham der, han er åbenbart virkelig god til det. Så gør vi sådan her, og så. Okay. Hvordan kan jeg ikke komme derop, men alle andre kan? Om det er slut. Ja, sådan der. Sådan der. Så gør vi bare shit det. Sådan der, det virkede. Let's go. Vi har langt nu. Så han er din bedste. Så jeg skal kigge på næste. Kom så, du kan godt. Jeg tror på dig. Ja, kom så. Okay, du får en fake. Jeg tror på dig. Woo! Næste. Nej, du kan godt. Du er godt nok qualify. Nej. Der er 4 foran dig. Der er 3 foran dig. Nej. Pingvin. No. Hvem er den der to? Football eller person? Football eller person? Jeg kan ikke se person. Jeg kan se football, men jeg kan ikke se person. Så det må være en person, han derude. Football. Go football. Det er godt football. Amerikansk. Det er husk at sige. Okay, den her kender så godt. Du har bare nu her, så går I virkelig hurtigt. Okay, ja, men det hammer af den der hammer der. Det er rigtig god tip. Sådan der. Så løber man bare. Man kan selvfølgelig over på den her. Den er totalt tryhard. Hold da kæft, den er der. Man skal bare løbe. Ja, det er det. Se. Nu får. Det er helt hårdt. You know what I mean, right? Hold op. Man skal altid lave den her. Skal man bare. Fuck det nu, mand. Man skal bare lave det. Yes. You back. Matthew back. Ja, kom så. Det ser jeg overhovedet ikke, som man udtaler lidt med mig fra. Yes. Okay. Matthew back. Du bare kan med skills. Det er her sådan en Minecraft-serie faktisk. Så kan man godt skrive ned i kontakter. Men det kommer så til at være en server. Jeg skal lave en Minecraft-serie på en server, eller et eller andet, skrive ned i kontakter. Og nej, jeg kan ikke lave en single player server. Jeg har en der. Den lægger for meget. Jeg har fået en server, burde den godt kunne run. Så I kan bare skrive en server, I kan hvad jeg skal lave den, og så laver måske en serie med det. Vi tager resten af det. Sådan nok det. Yes. Damn, vi får os. Let's go. Den her, kender jeg virkelig godt. Jeg elsker den her længe. Jeg er så god til den. Jeg kan ikke hoppe ud over. Jeg kan ikke lidt. Så det så kan man lige herover. Og så kan man lige komme herover. Og så kan man lige løbe foran lidt. Så ham der kommer med. Foran der vinder foran mig.
opstillingsvangen. Ej, GG. Du ligner fandme en Lego, mand. Han ligner en Lego, mand. Første game. Let's go. Lego, mand. Vent. En Lego, mand. Jesus. Det er mig. Det er også lige, jeg vil også gerne ligne en Lego, mand. Lego er trods alt stiftet i Danmark. Nu ligner vi sat med en Lego, mand. Vi fik ikke se. Let's go. Okay, bare hør det. Okay, så jeg tænker faktisk, vi tager en af dem her. Det er ikke godt. Så tager vi triple block dash. Det lyder sjovt. Det er virkelig svært, men pisse sjovt. Det gør vi. Hvis I ser den her video, overvej at demontage den, eller bare gør det. Lad mig til videoen ned, så er jeg lige glad. Demontage den, så meget I ved. Jeg ved ikke, om det gør en skid for video. Men I skal bare lade mig at tage den ned, fordi det håber jeg. Jeg giver bare heller ikke de baner, det synes jeg bare fedt. Blockdash. Og det er bare sådan, hvor hun kan foregå. Det er blockdash. Yes, good. Jeg kender taktikken. Hvis I ikke kender taktikken, så tryk på den like og subscribe knap, hvis I ikke kender taktikken. Så det er en blockdash. Altså, det er en regel, det skal man. Det er bare sådan der. Det er bare sådan, det er. Okay, folk skubber stærkt lidt i mig. Den er stærkt lidt i mange øje. Jeg stemmer helt bag. Jeg står helt bag. Lige her, det er rigtig godt. Lige her er rigtig godt. Den her, se. Okay, jeg skal stå her på den. What the hell? Okay, jeg kan ikke lide at spille nu. Det er nok den første og sidste Fall Guys video. Jeg er nok ikke noget, fordi det er sådan, det er sådan lidt irriterende. Jeg er døde uden fucking grund. Jeg ved ikke, hvordan jeg ramte den. Det er meget krænkende. Kommer sorry. Jeg kan ikke engang få lov til at se what the hell. Ja, jeg kan få lov til det. Come on, leave nu. Move. Hvor er du henne? Hvor er du nu? Okay. Så fækker vi ham her. Det er ikke ham her, han ser bare ud. Han er DJ. Det er DJ. Altså han er fuldkommen DJ, den her. 3 trigger. Det er den her døde på, kom. Hvor er det her? Hvor? Han rammer den og kritisk, når han dør, ikke? Wallhacker, han hacker. Det står ikke navn med sin wallhacker. Okay, jeg har mus tilbage. Ikke det. Jeg tager nogle missions. Hvad kan? Okay. Det er content der. Det er content! Ja! Jeg fik noget. 50 gems! Okay. Jeg siger, vi kan være med i tournament. Det var overhovedet ikke meningen, det jeg skulle ske, men vi kan være med i tournament. Jeg tager bare det billigste ting. Første 10. Det er pænt svært at komme til at det er her. Kun happy. Den har vi ellers i bunden. Ja, der er masser. LMT. Jeg ved ikke, hvad den der står i. Vi lander. Soul Eye Message. Det var fedt, jeg får. Det er fint. Se mig. Slide Winky Face. Hvor begynder vi? Det er lidt fandme ikke bare content. Okay. Vi starter nu.
Yes. Satan, er der dataspil i det her? Hvad hel? Er der Mario Kart i det her? Satan, så? Okay, det bliver skuffet. Okay. Jeg kan ikke lide den folk rundt. Nogle folk er døde. Der er jo masser af folk, der er døde. Og den der er ikke engang på op. Jeg ved ikke, hvad den der gør. Fuck, det får jeg lige for mig. Okay, jeg overlevede. Altså, folk gør bare sådan der. Den viser der bare ud i inden. Altså, what the hell? Der viser, vi får lige her. Vi kan se den penge. Levemand, det er mig. Det er en levemand. Og ham der, han går bare op til apoteker, for det er så sejt med flot. Okay, vi lander på den her. Oh my god. Okay. Og om vi spawner, så bliver vi på det længere til der i hvert fald. Fordi så var det nu. Ham der var lige at skubbe mig ind i det grønne, altså. Det grønne stop, jeg fik. Hvad fanden var den der alien? Okay, der spawner vand med. Det er fint vand. Altså, folk gør! Hvad er det? Jeg er ikke blevet så hop! Altså, jeg ved ikke. Det er sgu ikke langt. Easy kører den til win. Det var ham der ikke. Jeg synes, han har vundet i læger. Fuck det igen. Nå, du det er den samme bane hver gang. Det er sgu lidt deprimerende, du. Det er sgu lidt deprimerende. Det der bare her. Vi står bare. Vi skal køre. Ender på den her kører ned. Og så er vi over her. Kommer man sagt ned bare her. Der er der 2 høje. Kom der kæft. Så kan jeg komme her. Så er det herovre nu. Det falder bare ikke form her. Perfekt, mand. Det er god. Og så er det nu. Det er lige vandret. Okay, det er en mening. Det er også så koncentreret så det. Okay. Hvad sker der nu? Okay. Hvad er jeg? Det er mig. Content, man. Det er content. What the hell? Nå. For den her video. Tak fordi I set med. Hvor vi kommer til at have en fantastisk god dag. Og vi må se i den næste video. Hej. Husk lige. PS. Hvis I gerne vil se en manga-serie, eller hvis I bare gerne der er et eller andet, I gerne vil se i kommentarer på det. Så kan jeg gøre det, tror jeg. Ja. Det var det for den her gang. Hej.